Jeg hedder Magnus, og Ben, jeg er fra Aalborg, og heroppe bor min familie også. Det er Magnus. For cirka et halvt år siden, der flyttede jeg til Milano for at undervise i Pol. Får du noget ordentligt noget at spise nede i Milano? Ja, får lidt mad en gang imellem. Jeg tror ikke helt, min familie er så glad for, at jeg kommer så langt væk fra dem. Får du ikke lidt spaghetti? Det vil du så gerne have. Nu er Magnus jo vores eneste søn, så vi har ikke ligesom andre at kaste vores kærlighed på. Kan du huske den sutteklud? Ja, jeg er glad for den der sutteklud der. Ja, det var du. Det der med Magnus, jeg tager til Milano, det kan jeg sætte mig sidde ind i bedet. Jeg kommer fra USA. Hvis man spurgte mig for et år siden, så var mit svar, at jeg ville gerne være pilot. Og pole dance, det var bare en hobby for mig. Men inden for det sidste år har det bare gået stærkt, og jeg har virkelig udviklet mig. Magnus Labi! Jeg er rigtig glad for, at jeg gik videre til semifinalen, og jeg vil så gerne i den finale. Jeg elsker det, jeg laver, og jeg elsker at stå på en scene. Min fortælling bag aftens show er meget personlig. Fordi jeg har altid haft en drøm om at kunne flyve. Jeg håber og tror på ham. Stemmer på ham. Ja. Hver eneste 10, gang. 10 gange. Mads. Ja. Ja. Nu skal vi op i de højere luftlag sammen med Magnus Labi. Wow. Magnus, det er vildt, det der, det er. Hvor mange gange er det sket, at du ikke er taget noget at stoppe på den der tur på vej ned? Det er godt nok sket et par gange, men man lærer sin fejl. Wow. Det gør man. Nu er vi er meget tæt på en finale. Var det anderledes at optræde den her gang? Det var det. Det var lidt mere personligt, lidt mere min stil, vil jeg sige. Men det vil sige, at det kan blive endnu mere personligt? Ja, det kan det godt. Ja. Lad os høre, hvad dommerne synes. Vi starter hos dig, Cecilie. Du har min dybeste respekt, Magnus. Du leverer de vildeste performances hver gang. I dag, der var du super modig, synes jeg. Du turde efterlade plads og rum med en ikke insisterende performance. Du var ikke helt op i en people's faces med, at du skulle bevise et eller andet. Og det gjorde det super poetisk. Og man sad med ligesom en eftertænksomhed og var bare sammen med sig selv og dig. Og jeg elsker at være her og se dig flyve. Tak. Tak for det, Cecilie. Jarl? Vi lever midt i en Birdman-periode, kan man sige. Og jeg tror, alle børn har drømt om at flyve. Du fløj jo rent faktisk i aften.
Og det perspektiv, du giver os, altså de bevægelser, du kommer med, du er jo definitionen på talent. Altså, hvor meget øvelse, der ligger bag. Så var der en poetisk sårbarhed over dig i dag. Jeg havde næsten ønsket, at du havde haft vinger på. Altså fjer, for at give hele billedet. Men den måde, en havmåge dykker på, som du dykker på den stang, det var fantastisk at se. Hvis du var kommet op med en fisk i munden, så kunne det også have været sjovt. Ja, tak for det, Jarl. Malende billede. Ja, Peter. Det vil jeg også sige. Jarl tænker i pointer. Det behøver du slet ikke. Prøv at høre, det var virkelig smukt. Det var ikke på nogen måde sentimentalt. Det var ikke patetisk. Det var bare det var vidunderligt at se på. Det var helt, der var en renhed over det. Jeg synes, det var fuldstændig fantastisk at se. Tak for det. Tak, Børn, du får sidste ord. Jeg er også. Jeg bliver sådan helt vildt glad, fordi at de mennesker, der er her nu, det er virkelig godt. Og normalt er jeg ikke til sådan nogen stille, der skal ske lidt, jeg sidder med ADHD, men jeg bliver bare så fucking fascineret af, at du er så stærk og så tjekket, og så tænker jeg, hvorfor kan man ikke se alle de der brandmærker? Får du ikke brandmærker hele tiden? Nej, det vender man sig til efterhånden. Men du er så tjekket. Det er virkelig, virkelig, virkelig fedt, du er. Jo, tak. Tak for det, alle fire. Magnus, ja. Hvad siger du til dommernes, må man sige, meget fine kommentar? Jeg er rigtig glad. Det betyder meget for mig, at det er sætter mit liv til det, noget, de synes godt om. Tak for det. Tak for det, alle sammen. Tusind tak for det, Magnus. Skal Magnus Nabil videre til den store finale i Danmark har talent, så hjælp ham godt på vej ved at sende en sms med koden ML til 1234. Og giv ham så en ekstra hånd. Magnus Nabil! Ja! Yeah. Flakser jeg med øjnene. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har talent, så gå ind på YouTube-kanalen, på Instagram eller gå ind på Facebook og se noget mere. Ha' det godt.